Hej venner. Fiskefilet med remoulade, det er klart en favorit hos mange tyrker. Det er det også hos danskere, det vil jeg lige sige. Og i dag der vil jeg gerne lære dig, hvordan du laver fiskefileterne helt fra bunden. Friske rødspætter. Det er jo sådan, at når man fanger sådan nogle små rødspætter her, så kan det være virkelig problematisk at sælge dem. Fordi at de er ikke så store til en hel stik rødspæt. Og forbrugerne vil jo gerne have det her store, flotte rødspætter. Så man bruger det her små rødspætter til at lave fiskefilet ud af. Og det er egentlig ret simpelt, for det man gør, det er, at man tager og laver en dobbeltfilet, som jeg viser jer nu. Og så panerer man det og spiser det ovenpå et dejligt stykke rugbrød med masser af smør og god remoulade. Når man panerer fisken og steger den, så paneringen går selvfølgelig også ind og øger volumen på fisken. Så selvom det er en lille filet, så bliver det til lidt mere. Og jeg vil så sige, hvis du så køber det her fiskefilet i en supermarked, så kan du hurtigt sige, at det nok bliver lavet af et eller andet skidtfisk, og så er panering tykkere end selve fisken. Og det er der en god grund til, for panering koster mindre end selve fisken. Men i dag laver vi selvfølgelig en luksusudgave med det her pivfriske rødspætter. Når man laver en dobbeltfilet, så går man ind her fra siden. Du skal se, jeg skærer op ad benet. Det er det, man kan høre. Og så går vi bare ind og føler. Vi går hele tiden ind og lægger kniven fast på benet, når vi trækker den. Sådan så, at vi tager så meget kød ud som muligt. Når vi så kommer her ind i midten, hvor den her rygsøjle, hvad man så skal kalde det på fisken, så går man ind, og så tipper man lige sin knivspids en lille smule op, sådan så man kan skære hen over bagefter. Så vi går ind, og så lige løsner, går vi ind her, så trækker den lidt op, og så lige løsner, som du kan se her, og så går jeg ned bagefter. Det er sådan set det, der er det, hvad kan man sige, det der, man sådan lige skal passe lidt på. Resten er bare som det andet. Så tager vi igen, følger benene, og så trækker vi vores flæ. Bum. Vi lige går ind for halen her. Stille og roligt ind ned til skindet her. Hold fast på halestykket. Trækker vi skindet. Sådan. Bum. Så har vi trukket skindet. Så lige fjerner den her lille stykke her på siden. Bim bam bum. Og du kan faktisk godt, altså hvis ikke du er så sart, som jeg heller ikke er, så kan du godt stege det, altså når du panerer den, bare panerer det med skin. Det er der absolut ingen problemer ved. Men lige lidt pin her. Bum bum. Whoop. Sådan. Det er det, der er i din fiskefilet. Det er en rigtig fin lille basse her. Dem laver jeg lige flere af, så skal vi panere og stege den. Bagsiden af fisken er nøjagtig på den samme måde. Så og lægger en snit. Og så går vi bare ind med kniven. Det her, det ryger i formgryden. Og vi gør igen det samme. Går ind til skinnet. Så har vi en overside og en underside her. Og du kan selvfølgelig ikke se nogen forskel, når det først er paneret og stegt. Vores flere af rødspætter, det er altså klar her. Så dem tager jeg lige og fordeler på min tallerken. Og lige krydder den med en lille smule salt. Salten, det er med til at fastne kødet. Giver det et bedre konsistens. Og så er det selvfølgelig en naturlig smagsforstærker, som vi godt kunne bruge. Sådan. Jeg synes på den her måde, så smager det her fisk hele vejen igennem, og det kan jeg godt lide. Jeg tager og knækker 2 æg til min panering. Du knækker selvfølgelig det mængde æg, der ligesom er brug for din. Jeg tager lige og pisker det en gang. Vi panerer vores fisk i mel, ægrest. Nogle mennesker tager og blander mel og æg sammen, så de har sådan en dej, hvor de så bare vender det i det her rasp her. Så der er ligesom forskellige måder at lave det på. Man kan også komme en lille smule rev parmesan. Alt efter hvad fiskefiléen skal bruges til, så kan den her panering faktisk optimeres. Man kan også komme en lille smule sesam i. Det smager også rigtig lækkert. Men vi skal altså lave en fiskefilet med remoulade. Vi har ikke normal rasp. Vi har panko, den her japansk brødkrummer, som gør lidt mere luftig og crispy. Og melet her, det er en almindelig hvid mel. Så jeg har min tørre hånd, og jeg har min våde hånd. Jeg tager med min våde hånd på fisken, og i melet tager vi lige og vender det ordentligt sammen. Så ryger det ned i ægget her, og tager vi lige og vender godt sammen med æg. Og så løfter vi den, lige lader det overskydende æg komme ned af fisken, og så er det over i vores rasp her. Og der bruger jeg selvfølgelig min tørre hånd, sådan så jeg ikke ender med at have panering på fingrene. Sådan. Den tager vi lige og placerer her, så kan den ligge og hygge sig, imens det andre bliver klarkøvet. Jeg har tændt for min jeg er så fattig, at jeg ikke engang kan udtale navnet på en dyrt komfur. Det er altså fattigdom. Ja. Velstanden har ødelagt mig. Nå, vi har vores pande her, og der er neutral fedtstof på. Det betyder, at det er enten rapsolie, solsikkerneolie, vindruekerneolie, whatever nogle kerneolie. Ikke? Så den har jeg taget og varmet op. Vores fisk er paneret færdig. Prøv lige at se, hvor smukt det ser ud.
Det er altså nogle små nusser, vi har med at gøre her. Og så har jeg en smule smør her, fordi vi skal lave ligesom noget manørstegning. Så steger vi altså i ren fedtstof til at starte med, altså olie. Og så tilsætter vi en klat smør i, for at få den her brunos smørsmag med i vores fiskefiléer. Og grunden til, at vi ikke kun steger direkte på smør, det er simpelthen fordi, at vi vil gerne have smør til at kunne tåle højere varme. Også fordi, at det her det er 2023, og du har ikke trykket på abonner på kanalen endnu. Derfor så har vi ikke råd til så meget klaret smør. Husk det. Yes. Folk tror, det er for sjovt, men... Den er god nok. Ja. Olien her, den er varm nu, så jeg tager fiskefilet, og så dumper vi det ned i. Olien må for guds skyld ikke være for varm, fordi det her bread crisp her, det kan altså godt gå hen og blive branket ret hurtigt. Fordi vores filet er så tynd her, så jeg tager lige og vender den med det samme. Det kan nemlig godt stege på den anden side samtidig med, fordi vi har godt med fedtstof på her. Så tager jeg en lille klat smør her og dumper det på panden. Oh my god, dufter fantastisk. Prøv lige at se, hvordan paneringen den soufflerer op. Tager lige og hjælper vores fiskefiléer med at svømme i det her smør- og oliebad her, så det kan blive gylden og flot over det hele. Den her, den er klar, så den tager jeg lige og løfter. Jeg tror heller aldrig, jeg har fået sådan en så frisk her, er det? Møntegad har vi jo spist på. Jo, jo. Det er kun det bedste af det bedste smørbrødsrestauranter, der laver fuldstændig frisk paneret fisk. Ja, den på Møntegad var rigtig god. Altså et sted, som altid har været godt, det er jo Pelægad. Og fordi der kommer så mange andre smørbrødsteder, så glemmer man nogle gange det, der sådan er rigtig, rigtig godt. Og det synes jeg virkelig, man bliver bekræftet i, når man spiser på Pelægad. Hvor man sådan lige finder ud af, gud ja, det her det er jo bare fantastisk. Men kom det først, eller hvad? Ja, det var en af det første. Og så har det jo et solid højt niveau. Det har det bare altid haft. Altså der har aldrig været, det har bare altid været godt, men nogle gange når noget bare har været altid godt, så glemmer man sådan lidt at det eksisterer, fordi det bare altid ligger der. Snart er jeg lige at besøge. Ja, igen, det er simpelthen så lækkert. Og vi kan slukke på vores Montini-komfur her, Montellini. Jeg prøver lige at google hvad det er, det hedder egentlig. Ja, men det er fordi vi er fattige, skat. Det er når folk ikke abonnerer. Du har kaldt det Montinelli. Montellini. Montinelli. Det lyder som sådan et italiensk pastamærke. Ja. Det gør vi den her. Og der var så the last one. The chosen one. Mr. Anderson. Mr. Anderson. Det er fordi, vi har set Matrix 1, 2, 3 og 4 her i sommerferien, så vi er meget matrixificeret. Sådan. Vores fiskefiléer, det er klar her. Nu skal jeg hente noget remoulade, noget brød og noget smør, så vi kan lave en smørbrød med fiskefilé og remoulade. Vi kommer lidt smør på rugbrødet, og her er det vigtigt, at der er nok smør på. Ellers så bliver altså Ole Trusøj sur. Onkel Ole, han siger, det hedder smør. Brød. Det hedder ikke brød med lidt smør på. Derfor skal man så huske at komme godt med smør på. Se her. Mmm, lækkerier. Ved du godt, at der er en teknik for, hvordan man smør på et smørbrød? Nej, hvad er det for en teknik? Man må ikke... Det er jo sådan noget nørdet noget, ikke? Det fik jeg ved af en smørbrødsjomfru. De må ikke gøre, som jeg gør sådan her. Du skal sådan helst gøre det på nærmest i et, sådan så at brødkrummerne ikke trænger op i smøret. Ah, selvfølgelig. Så du ligesom på en gang kan ligesom trække den, ikke? Der hjælper det altså også at have en god tempereret smør. Ja. Og man kan, jeg kender alle sammen det der med sådan et koldt stykke smør, man får bare smadret det stykke rum. Men det har man har faktisk smør ude tit og ofte i restauranter, sådan så det altid er tempereret. Smør bliver ikke dårligere at stå uden for køleskabet i et par dage. Altså, du skal virkelig... Et almindeligt smørforbrug i et almindeligt hjem kan sagtens godt tåle at stå ude, uden at... Altså, det gør jeg også derhjemme. Jeg synes også, når det ligger fermenteret, så smager det altså bedre. Mm. Og det er ikke en joke, den er sgu god nok. Sådan. Oh my god. Vores smør på... Og good boy er klar her. Så tager vi lige og skærer lemon. Jeg gør det, at jeg gør sådan her. Og så gør jeg det, at jeg lige åbner sådan her. Og sådan her. Og så deler jeg den her base i to. Og så i to igen. Og så i to igen. Yes. Og nu kommer den banebrydende anretning. Blomsten peger mod gæsten. Smør og brød i bunden. Så har vi... Ej, den lyd, det er jo helt crisp. Jamen, det er helt vildt. Prøv lige at høre. Det er simpelthen for vildt. Så tager vi vores... Åh, du kører en dobbelt? Ja, der skal være dobbelt på den ene af den. Så tager vi remoulade. Kommer det i midten. Og der skal være nok salsa de universale her. Det hedder det altså i Spanien. Ja, det er ret vildt. Det salsa universale. Så tager vi en lille skive citron og stiller den pænt op af vores fiskefilet. Og mine damer og herrer, så går vi over til vores stort urtebed her. Finder de smukkeste dill, som er fra en supermarked. På en plastik, med en plastik. Det tager vi lige og plukker verdens dyreste dill. Og så tager vi dillen og lægger den henover. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, fiskefilet med remoulade på engelsk,
Flay of fish with salsa da universale. Eller, kært barn har faktisk mange navne. Vil du være ramlet også sidder? Nej. Det hedder jydepesto, eller amarpesto, kan man også godt kalde det. Her har vi vores fiskefilet, lavet helt fra bunden. Og det er selvfølgelig tøjet med en hjemmelavet remoulade. Rugbrødet har vi købt. Citronen, den er lokal her fra Anholt fra brusen. Og nu tænker jeg lige, at jeg lige smager en gang. Godt med citron på. Oh la la. Touch my dra la la la. Jeg bliver altså lidt ophidset af den her, det vil jeg sige. Det er så lækkert. Altså seriøst. Hvis man aldrig har fået en sådan en frisk paneret rødspættefilet som fiskefilet, så har man aldrig spist fisk før. Altså det er simpelthen Guds gave til menneskeheden det her. Altså en af de ting undrer mig lidt over, det er, hvorfor vi ikke har remoulade i Tyrkiet. Remoulade er jo det mest geniale sauce, der findes. Og en fiskefilet, det er også en genial måde at spise fisk på. En af dem i hvert fald. Tak for at du kiggede med. Opskriften, den finder du her under beskrivelsen. Og smagen, det skaber du i dit eget køkken. Vi ses alle sammen.